fin bassin. Hvor mange er der? Ja, der kommer der med hele europæiske. Og så var der jo karantæner. Ja, til at finde, hvor det var. Og Adam. Jeg har hørt, de snakkede om den. Så de var jo 6, tror de, og så ned i ryggen igen. Eller 5. Det var galt, det var at blive nummer 7. Så kunne man komme med i USA. Og sige sådan som ham, William Kohl. Kan man ikke? Det er en grim kamp at komme. Ja, men jeg synes egentlig, han gør det godt. Altså, ja, ja, det er. Det er også svært med. Det hedder med, også svært med en kant, som... Vi skal møde venner. Som kyst. Altså, de kanter, vi har endnu. Jeg er jo ikke... Altså, han er jo... Det begynder roligt, altså, ja, nu ved jeg ikke, den gyldne periode, det ved jeg ikke, altså, den starter faktisk med, at vi vinder pokalfinalen i 67. Der går det stort set kun fremad. Det gør det. Ja. Så jeg vil sige, at det hold, man får stablet på benen i 65, det år, vi rykker ud af 2. division og ned i 3., der laver vi et godt hold. Og det er de unge mennesker, som, nu kan jeg sige unge mennesker, jeg var selv blandt, men det var vi jo. Og så var der lige en 3 gammel. Ja. Til at holde lidt styr på os, ikke også? Men det var stammen, der blev dannet i 65. Ja. Og nu er jo så gammel i 73, ikke? Altså, i hvert fald erfarne, ikke? Ja, ja. Men det var stammen, som havde spillet sammen som ungdomsspillere i Freja, som fandt sammen der i 65 på divisionsholdet. Og vi rykkede også op med det samme i 65, så det var lige ned og vende, og så i 67. Og så kun gået fremad. Så gik det kun fremad, ja, stort set. Lige med et par år i 2. division, inden vi rykker op i 69. Der skulle vi have haft en arbejdsgiver med til at fortælle om det. Så det, men nej. Så. Jeg er gammel typograf, ikke også? På Folkebladet i Randers, ude i Østergade. Ja. Og så, det var heldig også, ikke? Var heldig, ikke, også typograf? Ja. Der var flere. Der var faktisk Erik Sørensen, der var typograf. Ja. Men de var så lidt tidligere på, end jeg var. Altså. Jeg skulle møde klokken 6 om morgenen. Det var samtidig lidt hårdt. Jeg arbejdede nede på Randers Dagblad. Jo. Det var typografisk. altså, jeg havde et problem i starten, fordi jeg kom ud til CCL, en etiketfabrik ude i Dønborg. Og der kom der to holdskift. Men jeg fik lov til at tage til træning og tilbage igen. De par timer, vi trænede, indtil jeg så kom på fast dagtur, så var der så ingen problemer mere. Men der i starten, da jeg lige var kommet over, så blev jeg hængende i 41,5 år, til jeg skulle pensioneres. Så. Kan jeg godt huske? Hvad? Jeg kan godt huske, du. Ja, du var kommet over som sælger. Fordi så, jeg tog overlov ved politiet, ja, og så blev jeg sælger. Blandt andet med 3M. Ved 3M, ja. Ja. Amerikansk firma. Og så kom man selvfølgelig sådan nogle steder, ikke også? Og man mødte pølser og alle de der, som, og de stod jo inde bagved og grinede, og sådan noget kom. Nu er han sgu blevet sælger, ham der. Ham vil vi skal købe noget af. Nej. Jo, de var meget flinke til. Ja. Men det var egentlig meget sjovt. Ja. Altså, det var jo, altså,
vi kunne godt samtidig komme hjem fra København og have vundet. Og så var vi hjemme ved 12-tiden eller halv 1-tiden, så gik vi lige en tur ned omkring Maxim. Skulle lige ned og slå os på ryggen dernede. Der var jo gang en om søndagen også. Så, og gratis adgang. Ja, vi havde et par turkort til Maxim, så det var ikke så ringe. Det var en del af lønnen jo. Hvad var den der ude i Østergade, den der danserestaurant? Det kan vi ikke huske. Nørre ris. Det kan vi ikke huske. Ja, der kunne de komme ud lørdag op. Ja. Og selv der kom nogle penge. Og tage på træning. Ja. Rosen. Rosen. Ja, Rosen. Så er den anden. Har I kommet der? Har du? Ja, da. Det er jeg da. Har du ikke? Rosen. Ja. Jeg har aldrig kommet på Rosen. Jeg har kommet på det. Jeg kan se på dig, det er løgn. Det. Nej, det er det faktisk ikke. Jeg har været ude med Provenzo. Han havde jo Skansekronen. Nej, skal der komme en Rosen. Ja. Der var jeg ude med nogle løber en gang på ham. Der parkerede jeg lige midt på Vesterbold. Det var ikke så godt. Jeg kunne ikke bakke ind i den der handtrejler. Hvorfor nævner I Rosen? Jamen, det var fordi, at man var med nogle dansesvindende. Så Nørreris, ikke? Så kunne de komme ud. Så ja. Der skulle de ikke forstå. Der var ingen plads. Nå, de kom der lige fra. Det var avisrapporteren. Ja, ja. For at se, om der var nogle spillere, der var på vej hjem. Det var fordi, og noget pressen skrev om, når spilleren gik på, ja, på Maxim. Og... Selvfølgelig gjorde vi ikke det. Som jo, det gjorde jeg så. Jeg har været med mange gange. Med det var efter kampen. Ja, det er efter kampen. Vi har sgu aldrig været i byen før kampen. Har vi? Er der nogen? Var der ikke engang? Havde vi ikke en træner engang, der var? Ja, altså det var sådan. Samtidig, når vi var i København, så kunne vi jo godt komme hjem sådan lige... Med der, den gode tiende i Storgade, så var det rart lige at komme ind og få en øl og hilse på dem der, der holdt lidt med os og sådan lidt. Så det var jo godt. Og så, da vi kom på arbejde, jeg mødte jo klokken 6 om morgenen, så det var jeg var ikke helt frisk. Men så var vi en times tid eller sådan noget, så tog vi bare hjem, og så tog vi på arbejde til tiden dagen efter, sådan var det bare. Der var ikke nogen, der pev. Det var der ikke. Det var der altså, ikke. Man har jo skrevet en del autografer i tidens løb, og man kan jo godt, når man var nogen steder hen, så kom der nogen, der lige skulle, man lige skulle skrive på. Og sådan lidt, så jo, der var mange fans. Jeg synes bare, mange af dem nu er pølse inklusive, og altså... Det var jo store spillere. Jeg kunne ikke bare gå ind på Maxim og føre mig frem og så videre og så videre. Men det kunne de gamle. Ja. Så de fandt et eller andet sted, hvor de kunne drikke nogle bajer, og så tog de hjem, når det var tomt, ikke også? Og så, ja. Ja. Men vi andre, vi var, det var ikke så vel set. Arne havde fået stillet op, så hun kunne ringe. Der var der ikke et sted, der var kraftigt med levende musik. Det er eneste nat. Helt musik på. Det var tager sådan meget ned. Rom med kro. Så var det den nede på hjørnen. Det ved du, hvad den her unge der ved hotellet. Hvad hedder den? Hjørnet? Den her hjørne. West End. Den grønne. Den der. Den grønne. Åh, den der. Der var musik. Så kommer du på Rosen. Der var musik. Så har du Centralen og Maxø. Ja. Nørreris, Kongens Ege. Det var helt vanvittigt. Jamen, der var der også på Rovente. Var der det? Det var en spillemaskine. Spillemaskine, ja. Jeg kunne putte i. Åh, du har humor, mand. Kan du ikke huske Rovente? Nej, det kan du ikke huske. Det var karakteret. Ja. Var det? Ja. Jo. Det var der så. Jo, det er det i kirken, ja. På Helions hus. Ja, det lå der. Ja, det lå på, på hjørnet af Brøgergade og Bussegade. Der var der også Røghuskab. Åh, ja. Røghuskaféen, der var der også musik. Ja, ja. Der lå så kaptajn Ebbe. Der var også musik. Der var lige foran i Helions. Ja, ja. I over på Helions. Det var en sprog. Det er en spæs rejse, men så kom på. Det var sgu stor kaptajn. Det var det første. Ja, det lærte de jo at leve med. Ja, altså. Jeg kan huske, at nu spillede jeg alle de år, og så bagefter så blev jeg ungdomstræner ude i år. I 12 år, og så har jeg været inde og været træner et enkelt år sammen med Jørgen på divisionsholdet derinde. Og så, da jeg blev 50, så lovede jeg min kone, så trappede jeg ned, og så fik hun lov at komme ind i billedet med det, vi gerne ville sammen. Så
Så det var bare sådan, at de havde de hjemlige sysler. Vi var bare afsted. Ja. Og de fandt sig i. Ja, ja, det gjorde de sgu. Jeg synes også, at de havde noget sammen. Ja, ja, ja. Damerne havde også noget sammen også. De fandt ud af. Og de kom jo også ud til fodbold, ikke? Og var sammen bagefter, når vi har spillet. Det var ikke, altså, det var ikke unormalt, at der var 10.000 tilskuere herinde. Nej, nej. Der var faktisk mange flere end der i dag, ja. Fordi det var... Ja. Jamen, AGF og OB og alle de der, når 12, de kom, så 12.000 og Vejle. Ja. Så... Ej. Lige for, at I skulle høre det. Ja. Ja, ja, når kendingsmelodien den blev spillet, ja. Og vi løb ind på stadion, så... Tjener jeg vel mere. Ja. Nej, der var ikke, penge i fodbold dengang. Ren fritidsordning, vi var på. Jeg tror, vi fik lidt, så når man var kommet op i alderen, eller man kom herinde for Freja, det ved jeg ikke, hvordan det var. Jeg fik da lidt i løn, ikke også? Ja. Det var omkostninger ved at spille, det var det faktisk. For det første så havde vi mange, altså senere hen på divisionsholdet, havde vi mange ture. Ugelange ture, hvor vi skulle bruge ferie, og vi fik jo ingen penge for det. Så når vi skulle til at have ferie med familien, så var vi nødt til at betale os fra det på arbejdspladsen. Så det koster sådan set penge at spille på det tidspunkt. Nu for øvrigt, altså hvis vi nævner junior, da vi rykkede op som junior, der kom jeg jo på Jysk juniorhold som andenårs junior. Og da vi rykker op som ynglinge, der kom jeg på Jysk ynglingehold som ynglingespiller, og på ynglingelandsholdet, der spillede jeg 2 kampe, en i København og en i Finland. Og det var sådan set med mange af de gamle spillere, som nogle af dem blev professionelle senere og sådan. Men det var noget hyggeligt nok. Ja. Men jeg mener også, nu du snakker om, at vi ikke fik penge for det. Når vi skulle have fri nogle gange, så må vi have tabt arbejdsfortjeneste. Ja, kunne vi godt. Ja. Men jeg husker også en gang, vi skulle til København. Vi havde en holdleder, der hed Ramskov Wittner på det tidspunkt. Og vi var tidligere afsted, og vi skulle sejle med Molslinjen. Og så får vi 10 kroner til morgenmad. Og så måtte vi jo købe morgenmad for pengene, men han skulle have resten tilbage. Så det var, hvis det kostede 7 kroner, så skulle Ramskov have 3 kroner igen. Og så, der blev ikke rutet med pengene jo, så det var hårde tider. Så. Altså, det var først langt hen i vores divisionskarriere, at vi fik støvler. Dem skulle vi fandme selv købe til at begynde med, men der var ikke noget, der hed. Altså. Så blev det så flot, for lige pludselig så fik vi lov til at gå ned i en sportsforretning og købe støvler. Og vi måtte selv bestemme den da. Ja. Men tøj og sådan noget, det var der ikke noget. Og vi skulle også selv vedligeholde dem. Det var ikke sådan, at de blev samlet sammen efter kampen, og så var der en mand i klubben, der pustede dem for os og alt det der. Nej, vi havde den med hjemme.
Ja, det har du aldrig været udsat for, ja. At der var nogen hjælp sådan. Nej. Men vi fik da trods alt spilletøj. Det fik vi udleveret. Spilletøj var det med. Men vi men jeg kan skulle huske... aflevere, så det blev talt hver gang. Ja, ja. Men jeg kan også huske en gang, at... jeg kan ikke huske, om det var da vi rykkede op i første division, eller om det var efter en pokalfinale. Det kan jeg ikke lige huske. Fik en træningsdragt. Her, det var store tider, og vi var inde på stadion og viste os frem i den der dejlige træningsdragt der. Det havde vi aldrig haft før. Så da vi kom ind i omklædningsrummet, så skulle vi aflevere igen. Så skulle den bruges næste gang. Så det var ikke sådan lige en, vi fik bare. Det var bare til låns. Ja. Og da vi havde Molslille i reklamen, der fik vi lov til at tage den med hjem. Vores træningsdragter. Nå, så har du været højt på strå, der. Det har jeg aldrig haft. Jeg havde en taske engang, hvor du stod Molslinjen på. Så. Det var hovedsponsoren. Ja, det var hovedsponsoren. Og vi fik tøjet sendt fra Aarhus. Det havde AGF håndbold havde haft Molslinjen som sponsor. Og alt det aflagt tøj, da de skiftede sponsor, det fik vi op, og det skulle vi så bruge. Så det var det. Altså, man flottede sig ikke sådan. Nej, det gjorde man ikke. Nej, vi rullede det ikke med pengene. Vi kører med til København. Ja, hvad skal I til København efter? Ja, vi skal over og spille fodbold. Begge to? Ja. Er det pokalfinalen? Ja. Mellem Randers og Aalborg i morgen? Ja. Til dem, som ikke skulle kende mig, så hedder jeg Per Lykke, og jeg har været divisionsspiller i Randers Freja igennem mange, mange år. Per Lykke, højre half, 21 år, assistent i Arbejdernes Landsbank, 115 kampe på førsteholdet. Jeg har været den heldige person, som har været med i alle tre pokalfinaler. Året efter, der var vi jo så igen i parken, og igen en helt fantastisk oplevelse, må vi sige. Men et dansk fodboldhold skrev historie. Det var Randers Sportsklub Freja, der for anden gang i træk vandt Dansk Boldspilunions landspokalturnering. De slog i finalen Vejle Boldklub. Men ikke desto mindre, så må vi sige, at vores Randers' fejde evne og vilje, og evne til at ville vinde, den var jo helt unik, fordi vi slog i Vejle, så vidt jeg husker, var det 3-1, ja. Der var vi jo blevet en lille smule klogere jo, på, hvad det gik ud på. Så vi var nok lidt mere trygge ved situationen. Og jamen, vi gjorde jo altid det, at vi tog til hovedstaden dagen før, og enten gik i biografen, eller i cirkusrevyen, eller hvad det nu var, for vi kunne få dæmpet vores nerver. Så videre. Og altså, hvad skal man sige, optakten til det var mod Vejle. Og Vejle var på det tidspunkt også et af de bedre hold i Danmark, med mange kendte navne på også. Så og det var som sagt anden divisionshold, og vi stod faktisk til at være prygelknabe den dag. Det gjorde vi. Men vi viste så, at vi havde hår på brystet i Randers, og kunne stå imod. Og der skal held til at vinde, og det havde vi også den dag, men meget af held, det opsøger man selv ved at kæmpe og fight, og så i de afgørende situationer foran mål og kunne score. Så, men det var også som anden divisionshold. Ja. Værsgo. Per Gorsø har scoret. Er foran. Og så er Randers Freja foran med 3-1. Men på det tidspunkt, der fik vi så lov, fordi nu er det næsten blevet en vane, at det var et anden divisionshold, der skulle have pokalen. Fik vi altså lov at komme op på tribunen og fik den overragt deroppe. Og kunne hilse ud på alle tilskuerne.
det var jo, altså det var stort, det var det, i forhold til året før. Så. Ja, det var jeg så, jeg blev skadet i semifinalen. Der blev jeg skadet, og så kom jeg først i gang igen efter sommerferien. Så. Men jeg så, jeg var ikke engang inviteret med derover. Det synes jeg egentlig, det var jeg lidt skuffet over, at altså, jeg har spillet alle kampen op til finalen, og så altså, skulle jeg se hjem og se de sort-hvide skærm. Ja, nu skal du også huske, at det er jo dyrt at tage en ekstra spiller med, og klubben havde ikke så mange penge dengang. Nej, men der kunne ikke, jeg tror, der var plads i bussen. Jamen, det var der da. Ja. Men du ved, maden, den var dyr. Jeg kunne lade være med at spise ja, nu. Ja, da, du spiser jo ikke ret meget. Nej, jeg spiser ikke ret meget i forvejen. Altså, det var jo en succesrig turnering, fordi ja, altså, det er jo altid sjovest at vinde. Og vi vandt mange kampe. Ja, vi vandt mange kampe. Ja, det gjorde vi. Og vi spillede også godt. Ja. Det gjorde vi. Vi begyndte jo også at tiltrække nogle spillere udefra, som kom og prøvede lykken her. Og det var, ja, det var ganske få, der kom med udefra, fordi vi havde en stamme, som havde spillet i Freja i mange år. Ja, stadigvæk fra. Ja. Fra helt da vi rykkede ja, op, ja, ikke også? Ja. Og vi var jævnaldrende, og det gjorde jo, at vi kendte hinanden ud og ind, og kunne sammen, og vores, som vi sagde tidligere, vores damer, de kunne sammen, rigtig godt sammen. Og det betød altså meget for holdet. Så, og så i og med, at vi der i 69 spillede rigtig godt. Og ja, men jeg skal også lige, mens vi snakker om det her, der skal vi. Der begyndte vi så også at komme i træningslejre som optakt til turneringerne. Så det gjorde jo også, at vi både kom til at snuse til lidt professionalisme og lidt sammen, mere sammenhold ved, at vi var ude i verden. Ikke? Og, ja, og betalt ophold den her gang. Ja, ja. Vi betalte en uges ferie. Vi skulle ikke selv betale nogen. Nej, det var stor fremskridt. Tabt arbejdsfortjeneste. Og grunden til, at det gik så godt også, det var fordi Jørgen, han var anfører. Han var en rigtig god anfører. Og han var god til at skille ud, så der var ikke nogen, der tog anstød af det. De kunne godt se, at det var sgu rigtigt det, han siger. Og godt, så vi er nok nødt til at lige yde 5 eller 10% mere, og det kunne man så godt. Når man lige har fået besked af Jørgen, ikke? Fordi man vidste, han gav 110 hver gang. Så kunne Jørgen godt komme op på 95 i hvert fald. Og det siger du ikke bare, fordi han sidder ved siden af? Nej, han har altid været en god, god anfører. Virkelig god anfører. Ja, han blev en god. Mange af jer når at spille med Røn, men det gjorde du, Poul Arne. Ja. Du var den eneste. Jeg ved ikke, om jeg var. Du spillede imod ham. Men med ham. Nå, vi har spillet mod. De var der 11 dengang, var de? Nå, jamen, det er, altså, det er kun ham, der er her nu. Jørgen, han var der med fra Brøndshøj dengang. Brøndshøj. Dengang vi spillede mod. Jo. Var han ikke? Jo, han spillede på samtidig spørgsmål. Det var ikke, med ham. Det var mod ham. Ja, ja. Ja, mod ham. Ja, ja. Han er med ved OL72. Var det ikke Brøndshøj, han spillede for? Jo. Der er jo to ting i en. Det er jo, at så have hele års tilværelse og et helt anderledes bo med familie og børn og det hele. Og jeg tror ikke, altså man havde jo nok gjort det, hvis det var. Men jeg vil heller ikke miste alt det der, vi har haft. Nej. På baggrund af. Hvis det kom med en bitte skilling der, så kunne det godt være, at man kunne overtale det eller andet. Ja. Jeg har jo skrabbogen sådan, der var en episode, hvor der var en, der ville have solgt mig til Italien. Ja. Som vi ikke vidste, hvem var. Men han var så agent, sagde han. Og da, jeg har i skrabbogen også billede af ham og mig og sådan noget, som viser, at der var ikke noget i det. Men han kom og havde jo en eller anden klub i Italien. Han var spejder for at have anbefalet mig til kontrakt og sådan noget. Så.
det var sådan. De fleste spillere fra dengang Pølsehals spillede, det var sort-hvid. Ja. Vi andre havde farver. Så det var lidt bedre. Sådan. Ja. Nej, det var kun lige gas. Der var heller ikke så meget. Nej. Nej. Du er ikke kære, altså. Nej. Finn Laudrup, han lever der endnu, gør han ikke? Jo. Han er spændende. Han spiller for vandet, jeg spiller nu her. Ja, det har vi. Ja. Han lavede, jeg tror ikke, han gik på en af den der kvadratmeter. Og så havde han to afleveringer, der lå ligesom... Ligesom Fanders. Ja, måske lidt længere. Han tullede jo Per i søvn. Ja, det er rigtigt. For det Per, han skulle jo... Han kunne mandsopdække Laudrup, og så kunne han spille sin egen kamp. Det kunne han. Det kunne han jo, for mere lavede han jo ikke Laudrup. Nej. Er du sindssyg, mand? Spillede han ikke for Vandløse? Jo. Det gjorde han. Jamen, det var fordi jeg lavede jo mange mål. Så det må jo være derfor. Og så kan jeg huske, vi spillede over for Henning Munk i en yndlingekamp herinde på Randers Stadion, hvor Henning Munk spillede stopper for OB, og han var jo fast mand på jysk ungdomshold igennem alle årene, ikke? Og så der vandt vi 5-3 over ham. Der lavede jeg 4 mål over for ham. Altså mine direkte modstandere, ikke også? Ugen efter, der blev jeg udtaget til ynglingelandsholdet. Men sådan, hvordan man udtog holdene, det var jo kvæg, at der var ledere, som tog rundt og kiggede, og trænere, som tog rundt og kiggede på de forskellige kampe i JBU at sige. Hvis de ikke selv kunne finde dem i Aarhus. Ja. Den vej, så bliver der så indrapporteret, at der er spændende spillere der, og der er spændende spillere der, og så videre. Så tog de så ud og kiggede igen, og så videre. Altså, det er jo... Det er jo det, der er unikt eller i Danmark, det er jo, at man har et bredt netværk af, man kan sige... Der var også byhold. Ja, der var også byhold dengang. Der blev byhold, det var så ja. Randers, Aalborg og Aarhus. Der var turnering imellem byerne. Vi var 4, tror jeg, ikke også? Jeg kan ikke og huske mange. Og der var allerede dengang, havde udtalelseskomiteen jo lov til at kigge nogen ud, og så siger det kan godt være, der bliver nogen i dem der, ikke? Der var jo en 3-4 stykker fra Randers, som udtog sådan en byhold også jo. Og det er klart, at det bliver så givet videre til JBU og så videre, så man bliver kendt på den måde igen. Men det er det, der er unikt herhjemme, det er jo, at man har så mange, at man favner bredt. Altså man får dem alle sammen med, hvis der er noget talent. Og det har vi jo set mange gange på både på divisionshold og på landshold, at de bliver samlet op i de små klubber, og så kommer ind i de større klubber, og så der igen, og så på landshold. Altså det er... Putin. Det var en ny mand i truppen. Han er russer, så er han ikke. Det er den nye bomber, jeg ser. Han går ved mig. Putin. Han er raketten. Nej, du er vildeste. Raket, Putin. Er det kæmper, når han er raket? Spændende sejner, han er så vildt. Spændende sejner, han er så vildt.